Og velkommen til Fantast Podcast. Videopodcast. Videopodcast. Nu er vi. Ja, ja. Sådan der. Ja, ja. Jeg tror, jeg skal have lov at starte, for min stak er større end min stak. Jeg har fået et spil. Hey, der er en ny Marvel Champions pakke. Venom til 150. Det er vildt. Ja, altså, vi får nogle flere varer senere i dag. Jeg har også nogle spilvarer på vej. Det kunne være, der var nyheder, men det ligger lidt tungt i øjeblikket. Adam Simcox har skrevet Dying Squad, som koster 180 kroner. Og Detector Inspector Joe Lazarus, som er hovedpersonen i den her, han styrter ud, fordi han skal stoppe det her sådan frygtelige drug gang og sådan. Bare for at komme ud, så finder han sin egen døde krop og en spirit guy, der kalder sig Daisy May. Og så får han vide, at de havde overvejet at optage ham i The Dying Squad, som er sådan noget Spectral Police Force. Men han skal altså lige løse sit eget spor, eller sit eget mor, fordi ellers ryger han i Purgatory i stedet for. Så 180 mænd, der skal klare okay. Sit eget mor. Ja. Jeg synes, det lyder ret morsomt faktisk. Så. Nyt take. Nu med skærsild. Nu med skærsild, ja. The Faceless Hawk af Margaret Owen, som er nummer 2 i serien, til 110, hvor nummer 1 var The Merciful Crow. Jeg har fået sådan en funky en her. Otaku food. Japanese soul food inspired by anime and pop culture. Tjek lige det her til 210. Og den er smækfuld af opskrifter på alt muligt forskellige. Okay, det var måske den mest spændende side, jeg lige fandt her. Men til gengæld smager det godt. Probably. Jeg har ikke prøvet noget af det. Det kunne godt være, det var sådan, at man skulle pusse ditte på og lave noget af en eller anden dag. Ikke også? Så, men hvis man kan finde en ultra lækker ting. Ja. Det her ligner i hvert fald noget, man har set, når man tager på Sakura Festival. Så det er, men fuld af flotte billeder og opskrifter på forskellige japansk mad. Så det er noget, man kunne prøve. Så det var, hvad jeg havde, så det var ikke fordi, ja. Sådan, det... Det kommer jo, som vinden blæser. Det er det. Og den blæser jo ikke. Og i dag gør den måske. Nej, det er faktisk temmelig vindstil i dag, så. Der er kommet lidt, og det er selvfølgelig et tilbageblik på noget af det. Zoom har udgivet Sherlock Holmes Society, og det er en ny historie. Den er ikke en bog, der er tegneseriseret. Det var meget godt sagt. Hvorfor det ikke filmet, de sætter det til at sige. Men det er et flot tegnet. Det fanger virkelig, hvad skal man sige, stemningen af London, den tids London. Der var lige en sådan her bog. Og den er flot tegnet. Ja, det er den. Det er simpelthen så fint. Kilodge det er et tobindsværk. Her er bind 1. Det er jo til at overkomme. Der er et lille billede af bind 2, måske. Det ser ondt ud. Og det er til 198. Bum. Så er der mange, der er glade for Sapieri. Ikke kun fordi han tegner godt, men også fordi han tegner godt den ene halvdel af det menneskelige køn. Men han kan også tegne... Hvad hedder det? Ja, så er det formuleret i hvert fald. Han kan også tegne ja. Cowboys med heltepositur og kæbe. Og det er... Der er knald på. Der er også meget at læse. Altså, der er meget samtale og fortælling. Men også bare... Ikke bare, men også positur og sager. I starten er der en historie, der skulle fortælles. Med fine pin-ups. Og hvad man kunne kalde lidt ekstra materiale, selvfølgelig. Meget fine ting. Det er Evoke, der laver den til 189, og der kommer mere. Det er jo første gang, vi har det her format i Danmark, tror jeg. Eller der har været Atex. Det der Atex, ja. Og så har der været de små, og han har også været i bladet, inden jeg blev født, der hed Seriebladet, tror jeg. Så kom Goscinny og Tabaris, Lasse Landevej, hele Molivet samlet bog 1. Mest forfærdelige titel. Men det var Lasse det, den hed i gamle dage, og derfor er det blevet valgt igen. Den er forfærdelig. Men det er jo fra 1962 til 65, og det er kendt af de fleste. Ikke, hvad hedder det, indholdet, men stilen og humoren. Det garvede folk. Til 398. 99? 98. Bing! Så var der lige i lørdags... ikke fanisering, men release party på Lars Kramhøfts anden bog. Jeg har ikke læst nummer 2 endnu, må jeg tilstå, men jeg har læst nummer 1, og det er godt. Working Poor hedder den, og det er en skarp stil. Er, altså lydordene for eksempel, flotte. Det hele
at der er en stemning, der oser ud. Har du prøvet at flytte, så se på den her mand, han hader at flytte. Og humoren er, ja, den taler til mig, og det er super fint. Jeg synes også, det er rigtig godt. Så. Og til 40 kroner, altså, jeg er nødt til at sige, what's not to like. Og vi har stadig nogen tilbage inden også. Hvis man der ikke har tjekket det nu, så... Hvor mange røg er der på åben hus? Eller på... Temmelig mange. Temmelig mange. Så, bum. DC har det jo med at trykke annuals og sådan noget op til sommerferien, i hvert fald i gamle dage. De har benyttet sig af, Green Arrow har 18th anniversary, og der er fantastiske ting herinde. Det er 100 år siden, vi har set en klassisk pilmobil. Det hedder den ikke, men jeg kan ikke lade være med at sige det, fordi det er så sjovt. Her har vi Speedy og Green Arrow i en lidt gammel ting. Altså, den er ikke gammel, men er lavet, som om den er gammel. Det er jo nye historier. Og så er der deroppe af med alle hans venner. Nogle af dem kender vi fra tv-serien, andre ikke. Og så er der en historie. Det er jo Danny O'Neill, der lavede det take med Green Lantern og Green Arrow på deres roadtrip-tegneserie gennem Amerika, tegnet Neil Adams. Men der er faktisk en fantastisk lille ting her, fordi Neil Adams døde jo desværre for nylig. Og så er der en lille serie om ham selv som dreng. Den er super hyggelig. Et must til 100 kroner. Bum. Og i samme udgave, der kører de fra DC nogle tykke ting. Der er et Pride-album, eller album kan vi ikke kalde det, men næsten. Og der er The Festival of Heroes, hvor der er fokus på asiatiske superhelte. Man kan få et indtryk her. Der er også kommet en anden en. Og de er blevet meget glade for det her format. Og egentlig er det til 100 kroner eller 90 kroner. Det er relativt populært. Det, ja, mange. Og det er, altså, det er jo et album. 100 sider til en hund. Og så er det selvfølgelig tegneserieblad-format. Men der synes jeg, ja, man får noget for penge. Snart kommer en ny Suicide Squad-film. Og her er det, der har inspireret den. Og jeg kommer til at smile, fordi noget af det vildt fede, det er jo, at der er nogle fantastiske helte her. Eller skurke, de er jo skurke. Jeg bliver nødt til at vise ham her. Jeg skal finde ham. Han hedder Polka Dot Man. Og det er en gammel... er det ham der? Ja, han er her. Og jeg tror, der er et hvad hedder sådan et pin-up-billede af ham. Her er han. Altså, det... Det var da DC og Batman havde det sløjeste, hvad skal vi finde på, krise tilbage i tiden. Og det var det, hvad de fandt på. Det var, hvad de kunne komme op med, og rumvæsener, og jeg skal give dig tilbage i tiden og historier. Men den er, jeg synes, den er fantastisk. Alene den, og der er også indlæg af John Byrne, der er andre Suicide Squad-medlemmer. Super fine ting, der er fokus på. Her har vi John Byrne-udsnit, der er også... Shark Man, eller bare The Shark, som man også sagde, nogle gange. Fine ting til en pris på 180. Sådan kan vi lige se den. Og vel nok også egentlig det sløjeste superhelte kostyme her. På en måde, ikke? Men farverne, hvid, rød og blå, så kunne vi aldrig galt i byen. Hellboy, hvis man ikke har læst Hellboy, så er det her tænkt som en, nu skal I bare høre, det er for dårligt, se at komme i gang. Det er Mike Mignola, når han er bedst. Man har plukket lidt historier, man har farvelagt dem sammen med Dave Stewart, tror jeg, han hedder, forfra. Og det er sådan et hvad skal vi sige, en præsentation af tingene. Og det er et såkaldt jumping on point, hvis man har gået og tænkt rundt omkring katten som om den varme grød. Hvis er man det historier, som har været ude før, som ja, er blevet det er samlet? Det er det simpelthen. Ja. Som en præsentation. Ja. Men det er... Så hvis man godt vil snuse til, hvor det Hellboy er spændende, altså, så er det der, man kan... Selvfølgelig, hvis man skal have alt, så skal man have den. Og hvis man tænker, ej, jeg ved ikke rigtigt, og det ser for syret ud, så er det her genialt. Så kan man virkelig få et indtryk til 180. 135. Det er simpelthen... What's det bliver bedre. 135. Ja, ned med den. Det er en dejlig lille ting, det synes jeg. Så kom der for nogle år siden, 19, jo, der kom Batman Damned i almindelige små tynde albums, meget tynde, fra deres nye imprint. De var så DC populære. Det var meget populære. Især etteren, der var Bruce Wayne jo i bathulen, uden batdragt og uden smoking, faktisk helt nøgen. Og det gik fuldstændig amok.
men af mange grunde. Vi kommer ikke ind på dem her. Man kunne se hans batarang. Ja, man kunne se hans nederdele. Og det er ikke altså, hans tæer, vi mener. Det var slet ikke det, der gav problemet. Problemet gav, at DC synes det var så pinligt, at de egentlig havde udgivet det her, så de ville udgive det igen. Så fjernede de det, det blev jo endnu shaded alt sammen. Og det var det, der gav hele balladen, ikke også? Det var helt vildt. Sløjt. Lige pludselig så var men det der første album bare. Men her er den i og så tør vi næsten ikke sige slatten engang til udgave, men i hvert fald i trade, og der er der lidt ekstra herpå, så det ikke går fuldstændig. Det er stadigvæk en fed historie. Det er en knaldgod historie. Det er Bermejot, ja, det er simpelthen svært at sige, men han tegner bravende godt. Der er hans Catwoman, jeg kan måske ikke finde den, men i det hele taget er det, altså, han er god. Det, og historien er vildt anderledes, end hvad vi ellers ser om Batman. Mørk, og tør vi vise, The Joker is dead, det er sådan en spoiler, men tror du, at du tør stole på det? Er der nogen superhelte, der dør? Ja. Rigtigt. Men nu var det The Joker, og med ham var der jo fire, jeg har vi efterhånden fået videre. 225, det skal stå i reolen, hvis du er til amerikanske superhelte. Og lidt mere anderledes, også fra DC, men med Marini som tegner, som jo har tegnet Skorpionen, og ja, det skulle ikke undre mig, om også det var noget Conquistador. Han har lavet to albums, de er samlet her, og han kan godt tegne Batman, og han kan tegne motorcykel. Og det er en knaldgod historie også. Det er jo sådan med Batman, du kan ikke lave, det kan du godt, men han er jo en ikonisk figur, så du kan kun lave næsten gode historier, når man bliver sluppet løs og får lov. Og det har han fået lov til. Og begge de to har været ude i hardcover før, men nu kommer de den i god blød, blød udgave god pris, til 165 kroner. Det er dejligt, at der kommer så mange fine ting. Det var et tilbageblik på nyheder, dog stadigvæk nyheder. Ja, så har vi blevet lovet, om en times tid kommer der flere nyheder, så det glæder vi os til. Så når vi bare ikke have dem med i dag. Vi vil lige sige, at der er ikke podcast i de næste 14 dage. Ferie. Måske kommer der noget mere sommer. Ja. Det har I fortjent. Men du vil sige, når der er gået 14 dage, så har vi helt sikkert noget at snakke om, uanset om pengene kommer til tiden eller ej, ikke også? Det skulle kunne lade sig gøre. Ja, det er det. Tak for i dag. Tak for i dag.